Og så velkommen lige til den gale julekalender, ikke? Det er godt nok uden brosen. I dag, så skal vi have besøg af Pathat, som skal, eller han skal ikke, han har lavet sin egen dokumentar, på grund af, at han har noget med salat. Han er bange for salat, så det er ham, vi har med i studiet i dag. Og hvis han kunne komme ind her en gang, så var det meget fint at lige grave om hans juleudlægning. Ja, det. Det er så mig, der er Pathat 37. Jeg var så kommet der i dag, fordi jeg blev bedt om at komme. Der har været noget med min dokumentar er udkommet. Ja, det skal vi snakke om i dag. Ja, og det er noget med, at jeg også viste en trailer. Ja, det er noget med, at vi skal vise en trailer for din dokumentar. Ja. Men prøv lige at fortælle mig, hvordan startede det? Det var fordi, at jeg skulle en af mine gode venner der, det var lille Lasse, så han har fået 100 subs på YouTube, så skulle jeg lave en special for ham, for han kunne selv tage salat. Og det var så, at han skulle spise en iceberg-salat der. Og så ville jeg spise den for ham. Men så kunne jeg ikke tåle det. Og det fandt vi så ud af bagefter. Jeg er dødelig allergisk over for iceberg-salat, og derfor har jeg fået en sygdom, det her TBFS, totalt bange for salat. Ja, du har nemlig fået en diagnose, ja, som hedder totalt bange for salat. Ja. Hvorfor skulle vi have blomsterne i billedet? Det var lidt bøsse. Det gider vi ikke have med. Men vi har en procedure her i programmet, ikke? Ja. Vi skal smage på en juleøl og på en snaps. Det er jo bare totalt rigtigt. Ja, men nu så skal vi så videre til at se traileren til din dokumentar, ikke? Ja. Om din sygdom. Hvad var den hed igen? TBFS. Som betyder? Totalt bange for salat. Totalt bange for salat. Den kommer her. Men så prøv lige at fortælle os, hvordan startede det hele? Fordi jeg skulle hjælpe min ven, lille Lasse. Men han har fået 100 subscribers på YouTube. Han spiste salat, men han havde salateksem. Det ville han få, det kunne han ikke. Han kan ikke tåle det. Så jeg gjorde det i stedet. Jeg kan bare heller ikke tåle det! Okay, men kan du så fortælle lidt om din diagnose? Ja, fordi efter episoden, så har jeg fået TBFS, og måske jeg skal lige... Skal du lige have en monster, eller hvad? Ja, det eneste godt til mig. Jeg har fået TBFS, totalt bange for salat. Okay. Ligesom PTSD med totalt bange for salat, stresssyndrom. Okay. Så du er bange for salat? Jeg er bange for salat. Jeg kan slet ikke gå en tur i Netto længere. Det giver jo ikke helt mening. Hvad gør du så til, altså, det grillaftener? Spiser kød for helvede. Ja, men der er jo også salat for jamen, det meste. Hvis jeg ikke veganer, så der er nej, ikke noget salat, der er bare ikke ud af det. No. Okay. Mig og lille Lasse, vi holder altid grillaften uden salat. Vi kan lægge æbler og pepper. Velkommen tilbage fra den skrækkelige oplevelse, du har været igennem. Ja. Den burde I gå ind og se. Ja, den er blevet rigtig god. Hør den. Ja, Den er blevet rigtig god. det tror jeg på. Nå, men nu skal vi til. Vi har i dagens anledning har vi en rød Aalborg fra Aalborg og en juleøl fra Tuborg med. Skal vi starte med den? Ja. Det gør vi lige så godt. Ja, det er sat en, men fin en. Først dufter vi. Lugter af revpis. Kom. Så siger vi skål. Ja, den smager af... Det er jo en klassiker. Den smager lidt af... Den kan jeg godt lide, den der. Eller den smager ikke, den minder lidt om smøger og grimme kællinger, ikke? Snakker du om Mona nu? Nej, jeg snakker bare om jødedag. Så er den drukket ude. Ja. Så skal vi til den farlige. Ja.
Kommer vi til Røde Aalborg her, ikke? Hvor fanden blev låget af? Der har du Det det. kaster med. Så til dem, der også laver gær, du laver brød med. Røde Aalborg. Åh, så nu. Lad os få jernblæst væk. Smag god. Skål. Smag kommen. Det er jo klassiker. Dejligt. Smager julefrokost, påskefrokost, pinsefrokost. Smager frokost. Det er rigtig godt. Men tak for dit besøg. Det var så lidt. Tak skal du have.